Og i dag skal vi sådan lave sådan en eller anden form for sådan, hvad for en fod jeg er bedst med, og så skal I gætte på det nede i kommentaren. Så jeg starter med først at skyde, så afleverer jeg, så dribler jeg med begge fødder. Så først start. Hvad? Prøv at være chill guy, men han er ikke. Hvad? Okay, vi starter med højre. Jeg var heldig. Så er det venstre, jeg skyder. Du kan ikke engang kaste. Skriv ned i kommentaren, hvad for en der er bedst. Mig eller ham. Så imens han danser, kan jeg lige skyde ned. Nu er det venstre højre. Jeg kan ikke engang skyde ned på højre eller venstre. Det er helt vildt. Jeg kan heller ikke engang skyde, altså, han er helt væk. Nå, hvad var det så, jeg sagde? Så er det dribling. Nej, det er ikke driblinger. Det er afleveringer. Starter med venstre og går over. Perfekt touch, mand. Ja, perfekt afleveret. Det var det, han sagde. Perfekt afleveret. Så er det højre. Jeg skruer i gang. Jo, jeg skruer. Vi er Goal. Okay. Så er det... Så dribler jeg, kommer ned til mål, skyder først med venstre, så bagefter skyder jeg med højre. Først. Okay. Jeg bliver kudt til målemanden. Jeg bliver kudt. Hænger på det skud. Det er meningen, okay? Nu er det højre, hvor jeg skyder med det sidste. Vi ses. Husk at like og subscribe.